Foregående rytter sluttede første fase med 4 fejl i tiden 46,16. Jeg synes, det er sjovt, at jeg får stoppet fejl. Ja. Og så mus. Så. Jeg er nervøs, og det er bare LA, jeg ved ikke, hvad der sker. Kom så. Ej, jeg er dårligt til det nu. Kom så, skal. Kom så. Godt der. Det var godt, jeg sagde, det var godt, hun gjorde det. Kom så. Godt. Og hun tager det bare stille og roligt, det var så godt. Og jeg snakker så meget, når jeg er nervøs. Kom så. Det er godt, Ine. Kom så. Ja, godt. Og så skal du nu. Så vi aftale. Ja, præcis. Og så du ved. Nej. Det var hendes egen. Ja. Det er hun bare det. For helvede, Ina, mand. Så skulle der styre lige for helvede. Hun gør det, tager hun det bare roligt. Ja. Eller ikke. Næste rytter på banen er 4 Amalie Florkevic.